for you to test your powers. Okay, nu skal vi have et træningsprogram for at teste vores power. Okay, vi skal derop. Ja. Oh! Okay, hvordan kommer vi derop? Det hjælper ikke! Jeg kan ikke komme op! Lortespil! Okay, nu har jeg mistet min superting. Hvordan fanden? Nå, der er sådan en lille menu dernede, som gør, hvor meget super... I can see. Okay, det her er ikke folkens... Det her kan jeg ikke finde ud af. Åh, hvad? Så kravler jeg... Men jeg råber bare op i det der fucking tag! Så er der en der. Okay. Tak for lort. Og så skal jeg endnu højere op. Åh. Nej, hoppe ned! Nej! Fuck myself! Nej, jeg hoppe ned! Jeg hoppe ned!